Israels buttede skønheder viser, at stort er smukt i kampen om titlen Miss Fat and Beautiful. It's been running for 15 years now, and they take women from all over Israel that are plus size and beautiful and proud to be big and beautiful. And it's 20 girls, and we are competing for inner beauty, out beauty, anything, everything. For at deltage i konkurrencen, så skal man veje minimum 80 kilo. Det er omkring 30 kilo mere end den gennemsnitlige vægt i modelindustrien. Men damerne her siger, at det er den indre skønhed, der i virkeligheden tæller. Pigerne viste alle deres bedste sider på catwalken, både i hverdagstøj og i aftenkjole. Og tilskuerne var godt underholdt, også af bandet Big Mama med Gloria Gaynors klassiske hit I Will Survive. Aftenens store vinder lå følelserne for frit løb, da hun blev kåret til Israels Miss Fat and Beautiful 2008. Den 22-årige vinder var dog en af konkurrencens letteste deltagere, med en kampvægt på sølle 80 kilo.